Det er godt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afsted! 22! Ja, det her så skulle fortælle dig, mens de bliver tappet af tiden. Gennemsnitsmand har nok energi i sine fingre til at løbe non-stop i 3 dage, hvis han løber 24 km i timen. Det er altså, så den der skal ud og løbe her, der er det nok indtil 12 km i timen. Der er gennemsnitsmand, det er det for de fleste kontiløbere. Altså hvis de fortsætter med det tempo her, så det er en lang dag. På den måde kan man jo få en lang kort løb. Det er bare at sætte tempoet næsten. Der er nogen med her, der er en vogn. Det er også hyggeligt. 5 kilometer i sådan et drivhus i bagende sol, det skal nok blive godt. Du må ikke håbe, de har fået en is med. Ja, og de holder simpelthen pulsen. Det er fantastisk. Er du ikke ved at være træt? Nej, de er ikke ved at være træt endnu. helt nede ved Det er snart. Jeg synes, de holder det flot. Man kan sige, når man har løbet så langt som du har gjort, Preben, Ja. så er der jo langt på væsentligt tilbage. Og der er en knæskade her. Ja, Det er de røde løbere, der er kommet og lagt sig ud på banen.